Så fik jeg endelig lavet en ordentlig klægefælde. Så man har tvivlet lidt. Jeg har prøvet at lave et par stykker, som ikke rigtig har virket helt. Men her har vi en pose, sort pose med noget halm i hernede. Så er der et lille træskelet. Så har jeg noget gennemsigtigt presenning, som blev klipset fast på træskelettet og gaffet fast. Og så oppe i toppen, der sidder der egentlig bare en flaske. Så skal jeg halsen af og vende den om, og så lige få en smart måde lige at spænde den op på en stolpe. Og det er cirka en time siden jeg satte den op. Jeg havde ikke de store forventninger, for de andre havde ikke rigtig givet et resultat. Men allerede nu, efter en time, hvor solen ikke er på, det er ikke varmt, det er stille og roligt nu her, der er allerede godt fyldt med klæger. De blodsugende sataner. Så hvis der er nogen, der har brug for en klægefælde, så kan man altså lave den sådan der. Det tager lige et par timer, men kræver ikke så meget. Det koster 1400 kroner, hvis man skal købe den professionelle.